Ja, så er vi klar til at tage du ud. Mig er jo 2 år, og Freja er jo 12 år. Så kig med og lov at se, hvad det blev til. Det er en del du derude i området. De gør rigtig meget skar og bunden man smart lige nu. Så vi har aftalt, at vi kommer og hjælpe ham med at regulere dem lidt. Så tag med. Ja, man kan godt mærke, at Freja den er 12 år. Den er rigtig teammæssig. Kom godt, Freja. Kom. Kom. Tak. Det var så den første uge. Så den havde 2 minutter. Skal efter den første, jeg kom der. Og den fik at sat sig op i de 3 år bag det. Efter når du jager det slut, så tager vi så lige op og kigger. Så er faktisk sikker, den ligger der, hvor vi skal. Så god start. Og Marty, næste gang er det din tur. Kom gamle. Så på plads. Se, hvad den har spist. Okay. Det er ånden inden for skovet. Det er bog. Så den er gnasket godt i det.
Så lige tænke lidt over hunden også. Så. Mari, kom. Det. Ja, det er ikke kun vores, der er tørstig. Hunden, de skal også her. Husk det. Fy Mari. Nå skal sgu af. Freja. Kom så op plads, Freja. Kom. Gamle hund. Freja er 12 år, så den har masser af tid. Dens tænde er også ved at være lidt næsligt, så det kan godt være lidt vanskeligt et par gange at få ordentligt fat på duen. Kom, Plasse, kom. Åh, oh godt. Tak. Apart. Kom, Plas, kom. Kom, kom. Det var godt. Maria på hården. Ja, over på hården. Bingo. Freja. Freja på hård. Kom. Gamle hund, kan ikke høre noget. Freja, kom. Mari. Hvad? Så. Og hop ind. Ja. Og så gamle